Velkommen til en hurtig præsentation af, hvordan man installerer Outlook og TimeLog-integrationen. Jeg prøver her at nå ud til alle med en videopræsentation som noget nyt. I det, at jeg tænker, at de fleste sagtens selv kan klare det, hvis bare man lige ser, hvordan man gør. Og det kunne også være en ny måde til at vise, hvordan vi arbejder i de forskellige værktøjer. Nå, tilbage til Outlook og TimeLog. Vi skal igennem 4 punkter. Først skal vi installere TimeLog Tracker, som er et program, sådan et tillægsprogram til TimeLog. Så skal vi installere selve integrationen. Så skal vi logge på Outlook og se, om det virker. Og så skal jeg lige snakke lidt om, hvordan man gør det og hvordan man booker tid. Først og fremmest skal I logge ind i TimeLog, og det skal I gøre i Internet Explorer, og det kan ikke gøres via Chrome og alle de andre programmer. Og for dem, der ikke lige ved, hvordan man starter det op, så trykker man altså søg, og så skriver man Explorer, og så kommer den der, så starter man den op der. Så skriver man TimeLog heroppe, og logger ind med sit almindelige login, som jeg håber, de fleste kan huske. Ellers meget hurtigt, så er det jo Ari, og så er det ens initialer 2 gange. Her under registreringer, der skal I ned til TimeLog Tracker applikationen, og så skal I installere den her del. Nu har jeg gjort det på den her computer, kan ikke rigtig gøre det igen. Jeg har prøvet at fjerne det, men det er ikke sådan lige lykkedes mig, men det er en Silverlight funktion, som gerne skulle køre lige efter bogen. Så der trykker man og installerer, og når man er færdig med det, så skal man ned og installere TimeLog Tracker til Outlook. Og der er 2 versioner. Det er en 32 og en 34 bit, og for lige at finde ud af, hvilken version man skal installere, så skal man tilbage i Outlook og ned under Office-konto, og så skal man trykke på om Outlook, og så kan man læse her øverst oppe, hvilken version man kører. Jeg er temmelig sikker på, at alle kører 32, men det kunne være, at der er en, der sidder med en 64 bit. Når man har tjekket det, så hopper man tilbage igen og downloader 32 bit versionen. Så trykker man bare kør, behøver ikke at gemme. Så kommer der en installationsvejledning, hvor man skal acceptere. Det skal man ikke ændre. Så skal man installere og trykke færdig. Når det er gjort, så skal man installere genstarte Outlook. Det gør man ved at lukke det ned og starte det op igen. Og så står den lige og tænker. Så skal man lige hoppe herover og se, at den her er der. Så er installationen nemlig lavet. Hvis den ikke findes der, så er det fordi den er blevet blokeret, og det findes dernede. Så skal I gå ind på den, og det kan være, at der står, at den er deaktiveret. Hvis den er deaktiveret, så skal man altså aktivere den. Godt. Tilbage til kalenderen, hvor vi nu har selve trackeren installeret. Og hvis vi så laver et møde, test, dobbeltklikker på det, så kommer der en menu op her. For de fleste vil der være en login-menu, hvor I skal skrive loginet for TimeLog. Og grunden til, at jeg ikke skal gøre det her, det er, at det har været installeret på min computer før. Nu viser jeg lige hurtigt, hvordan man gør. Op i URL-adressen, der skal I kopiere det her oppe. Altså den første del af adressen til Aris TimeLog til og med Ari. Resten skal I ikke have med. Så trykker I Ctrl+C, og så hopper I tilbage over i Outlook, og så logger I ind der, og så
skriver det under URL-adressen. Det er ikke det lige her, men og så skriver I igen jeres login-oplysninger, som gerne skulle være til initialer 2 gange. Nå, når det nu er gjort, så vil der komme den her op, som altså er inde under den her aftale, der er lavet fra 11 til 13. Og der kan man vælge, hvilken kunde timerne skal lægges under, hvilket projekt og hvilken fase. Og så kan man vælge, om den skal tage den tid, som der er sat af i Outlook, eller om man vil skrive sin egen. Det kan godt være, at jeg har reserveret 2 timer, men kun bruger 1 time. Og så kan jeg udvide kommentarerne her. Det var også det, der kørte. Sådan. Og når jeg trykker gem, så vil det være at finde over i timelog ugesedlen. Det står her. Nej, det står, ja, der er ofte lige en lille forsinkelse på, så der kan være, at man lige skal trykke op til et par gange. Lige tilbage og se, hvad der sker. Der var den. Der kom den ind. Og lige for at vise jer en anden finesse, så er det, at hvis jeg laver et møde fredag på 4 timer og siger, at vi skal kigge på møderne og går ind og sætter den på den del og trykker gem og luk, så vil det ikke dukke op over i timelog. Og grunden til det er fordi den overfører kun det, som er på selve dagen og bagudrettet. Alt hvad der ligger fremadrettet, det overfører den først, når man kommer til dagen. Men det betyder så ikke, at den ikke har informationen, fordi hvis man går ind i ressourceplanlægger, som I vil komme til at stifte bekendtskab med senere, så vil den faktisk være overført til ressourceplanlæggeren i det, at projektet så ved, eller timelog så ved, at jeg i morgen skal bruge tid på det. Og her igen, der er der altså en lille forsinkelse i, men her kan I se, at den er kommet ind, internt eje. Der er altså planlagt 4 timers arbejde på det. Det tror jeg var ordene omkring det, og jeg håber, at I kan få det til at fungere, og hvis ikke, så må I komme ind og sige til, så skal jeg nok komme og hjælpe. Det skulle altså på den her måde være meget nemmere at arbejde alene i Outlook med sin tid og overføre det automatisk til timelog. Hvordan vi præcist arbejder med det på den lange bane, det må vi lige finde ud af. Fordi der kan være noget omkring, hvordan får man så afsluttet sin ugeseddel, og er der behov for noget ekstra indtastning, men det kigger vi på senere. Det var ordene, og det var altså en kort video om det, og jeg håber, at I kan få det til at fungere. Jeg skal lige skynde mig at sige, at det virker ikke på Mac. Det er timelog i gang med at programmere, men der går nok lidt inden den er oppe og kører igen. Og jeg ved ikke helt, hvad det er for en mærkelig lyd, der er i baggrunden, men
det må jeg prøve at se, om jeg kan få fjernet til næste video.